Patrick, jeg skal interviewe dig. Hvad er dit navn? Karl Volmer. Hej Karl Volmer. Hvor gammel er du så? 88. Du holder dig godt? Jeg synes det ikke. Jo. Det er sådan en speciel kur, jeg bruger. Vil du fortælle lidt mere om den? Nej, det vil jeg ikke. Det er min hemmelighed. Hvorfor? Fordi ellers så lige pludselig så ser alle 88-årige ud ligesom mig. Ja, det tror du alligevel, du vil. Ja, Hvorfor? fordi jeg er da lækker. Du har da god selvtillid, hva'? Nej, Nå. det er mine dårlige dage. Er det en af dine dårlige dage? Ja, Hvorfor? fordi jeg har det nederen. Hvorfor? Fordi lige pludselig så ser alle ud ligesom mig, hvis jeg fortæller dig min mirakelkur. Du behøver ikke... Men hvorfor har du sådan noget en dag uden du... Hvis du ikke fortæller den? Fordi du prøver at få mig til at fortælle om det, og det har jeg ikke lyst til. Det kunne du da bare sagt i starten. Men det gør jeg jo også. Nej, det gjorde du så godt ikke. Jo, det gør jeg så godt nok. Nej, det gjorde du ikke. Jo, det gør jeg. Nej, Jo, nej. Det Jo. første du sagde, det var dit navn. Så det gjorde du ikke. okay. Hvis det er på den måde, altså. Hvad laver du så i fritid? Jeg har sådan en butik, der hedder Karl Volmers Bolleri. Hvad laver man den? Boller. Okay. Er du god til det? Det er sådan en bageri, ikke? Er du god til det? Nej. Nå. Hvad er det godt? Den her er dårlig forretning, mand. Jeg tager penge hele tiden. På hvad? På at jeg ikke sælger noget, fordi jeg er så dårlig til det. Nå. Hvordan kan du så der? Hvorfor går du så stadig i 10. klasse? Og så på sin nederskole som 10'eren? Fordi jeg er rimelig dum, så jeg er nødt til at gå en del klasser om. Okay, men du har stadig en forretning? Ja. Okay. Og du er så 88 år? Ja. Ja. Det er klart. Hvor bor du så henne? Jeg bor i noget, der hedder Japan, hvis du har hørt om det. Mange kan du være, at du så går i skole i Danmark? Fordi jeg kan godt lide at pendle. Ja, Selv når man skal flyve 15 timer. Når du overhovedet komme hjem så? Ja da. Men når jeg så kommer hjem, så er det ved at være tid til at skulle i skole igen. Det er ikke så godt. Så du sover og spiser og laver lektier på vejen eller hvad? Ja, det gør jeg i flyet. Okay. Jeg tænkte nok. Har du så en kone eller noget? Nej, jeg har en kæreste faktisk. Så Hun ved er du- altid sur på mig, så jeg ved ikke, hvor længe jeg gider det mere. Hvad hedder hun så? Hvad hedder hun egentlig? Grete, tror jeg nok. Grete Grenkuffer. Jo, Tænkte jeg nok. hun går for min gren dagligt. I flyet. Ja, det lyder fandme hyggeligt. Ja, det skulle også du. Ja, Det er faktisk meget kinky på en eller anden måde. ja. Ja. Og bare sådan et fly og så fed udsigt og så bare en gå for grenen, ja. Ja. Ja, Jamen, du kender det godt, kan jeg høre. ja det gør jeg faktisk. Ja, Nu du siger det. det er faktisk meget godt. Hej Dernara. Men What's hvordan har du så i dag? Har jeg ikke spurgt om det? Jeg har det sgu ikke så godt. Hvorfor ikke? Fordi det er nederen dag. Har du ikke fået gået for grenen nok? Nej. Nå. Jeg nåede ikke at få Grete med flyet i dag, så hun nåede ikke at gå for min gren. Nå, det var da lidt nederen. Det er meget nederen. Det er også det jeg siger. Ja. Yeah. Det er altså så lidt, men alligevel, det siger vi ikke, vel? Nej. Godt. Hvad skal du så lave i dag? Jeg skal bolle dig. Nej. Hvad så med din kone Jamal? Min kone Jamal. Ja, er det ikke Det er bare sådan en perker, han gider ikke mere. er det ikke sådan synd at være ham utro var lige pludselig? Nej. Det måtte jeg godt, mens han var i praktik. Ja, men han er jo ikke i praktik mere. Ja, jo. Nej. Det er han, når jeg siger det, så forstår det dog. Okay, undskyld. Hvad så med Grete? Du er jo også hende utro så? Nej. Nå, okay. Hende er du ikke utro. Nej. Det er jeg ikke. Hvorfor får du så ikke Louis til at guffe din gren? Fordi jeg vil ikke have min tidsmand bliver filtreret ind i alt det hår der. Er du nu helt sikker? 100. Ja, det synes jeg altså ikke, du kan være bekendt. Louis han vil jo gerne. Ja. Tror du, jeg er ligeglad? Nej. Nå, men det er jeg. Hvorfor sagde du ikke bare det fra starten? Fordi det havde jeg ikke lyst til. Okay, fedt. Hvad så med Jinjin? Han er bare sådan en lille kinøjser. Det er man sgu masser af der, hvor jeg bor. Ja, du bor også hjemme. Hej Karsten. Hej. Skal vi have en time nu?